Nå, her er det Gamer, der siler igen. Håber, I kunne lide første video. I kan mærke, at jeg er lidt forkølet. Det var fordi, vi skulle gå på isen. Fucking sjovt. Og så faldt vi igennem. Fordi det var for meget simpelthen. Vi er for fede. Vi har siddet for meget foran computerskærmen. Du er for fed. Jeg var høj. 1,52. Vi spiller Prop Server i dag. Prop Server. Håber I kan lide videoen. Og hvis I får brug for at Find os på Steam. Ja, så hedder jeg. Jeg hedder Miniprop, og mit billede, det er det, I kan se her. Og han hedder Thors Hammer, og på hans profilbillede, så står der, Thors Hammer. Nej, der står Honoré på. Thors Hammer. Han hedder Thors Hammer, men på hans profilbillede står der Honoré. H-O-N-O-R-E. Og når Lukas er i gang med at lave en base, han er fucking kedelig, og jeg ikke begynder at dræbe nogle faggots. Så du siger, jeg skal dræbe dig? Ej, hvor er det klamt. Hvad kan han have sådan en fugl? Det kaldes admin. Det kaldes admin, Lukas. Faktisk klam. Hulu, hula, balu. Lotte, hvor du henne? Hulu, hulu, balu. Og hvis I vil være venner på Steam, så skal I bare lige finde vores navn. Men hvad gør vi så, Lukas? Man kan jo maks have 250 venner. Så bliver vi nødt til at slette nogle af vores gamle for I. For at I kan være venner med. Ja, så jeg bliver nødt til at slette Lukas som ven. Stop med at skrive med din ven. Ja, vis lige, hvor mange credits du har. Nå ja, det tror jeg ikke så mange af dem har forstand på. Jeg har... Jeg har 200.946 credits. Jeg håber stadig, I nyder videoen. Jeg håber, I gider at følge med på vores kanal og abonnere. Det ville være nice. Så kunne vi få et kamera, eller ikke et kamera, et eller andet, som jeg filmer med. Fordi telefonen er ikke lige det bedste. Fordi vi ved ikke rigtig, om det kan blive til noget, så vi ved ikke helt, om vi gider at købe det. Ja, så vi venter lige lidt og ser, om man kan nå. Og hvis vi kommer op på... Okay, vi har en aftale her. Hvis vi kommer op på 250 subscriber, så kigger vi på det. Er du enig, Lukas? Ja. Jeg har alligevel råd til det, så. Det kunne være nice nok. Og vi regner også med, at vi kunne donere kasser og keys, så I kunne se noget case opening. Det var meget nice, hvis I gad at donere det. Altså selvfølgelig til skole, ikke? Ja, og hvis I ikke kan finde mig, så skal I bare søge på ham. Ham er jeg ret sikker på, at der ikke er så mange, der hedder. hedder. Så vil jeg selvfølgelig sende navnet til jer og sådan noget. Ja, og sige tak, fordi I donerede kasser i videoen og sådan noget. Det ville være meget dejligt, hvis I gad det. Det ville være dejligt, hvis I gad. Men det er ikke noget, vi tænker til. Det er kun noget, hvis I har lyst til at se noget case opening. Og vi gider ikke sætte musik på, altså hele videoen, vel? Nej, det er kun noget af den, så man kan høre, hvad vi siger snart. Men håber I nyder videoen og alt det der. Okay, bagefter skal jeg... Når jeg har lavet taget, går jeg... Når jeg lige har lavet lige det her, så går jeg ud. Nej.
Så jeg lige, det bliver for en kort. Hallo, og I skal også lige beslutte jer, hvor lang tid skal videoerne være. 5, 10, 15, 20. Vi går max op på 20. Så. Ja, men så skal det også være, fordi vi filmer Commentif. Ja. Ikke for noget med Commentif, det tager en halv time. Ja, men det kan da ikke helt filme, hvis det ikke Commentif, vel? Nå, du vil dele den op. Mm. Nå, det kunne man måske også. Men I bestemmer selv, om vi vil se nogle Commentif og sådan noget. Skriv bare i chatten, hvilken... Kommentaren. Hvad? Det hedder kommentaren. Ja, det ved jeg godt. Hvilken videoer vi skal lave, hvilket spil vi skal spille, og... Vi kan også bare vise dem, hvad for nogle spil vi har. Vi har Counter-Strike Source. Jeg har Counter-Strike Global Offensive. Du kan snakke lidt om, at han skal have det. Og så har vi Minecraft. Og så har vi... Jeg har vist et eller andet. Så har jeg World of Warcraft. Ja, de har sat lidt skin på mig. Men det fucker lidt op lige for tiden. Kig, kan I se mig? Det er mig. Til at fucker ham op. Så der. Nogen, jeg ødelægger os væsel. Der var en, der griner, og taler noget. Nå, men jeg håber, I nåede videoen. Og vi ses i næste video. Jeg håber, I kan lide den. Og det bliver nok en Minecraft video. Det her var mest en tale. Hej hej!